Den her aktivitet hedder tørklædetræning. De her chiffontørklæder i alle mulige glade farver, den kan man bruge til rigtig, rigtig mange aktiviteter. Man kan f.eks. blæse en ballon op og undlade at binde en knude og placere tørklædet hen over ballonen. Og når man så slipper ballonen, så skal man prøve at fange tørklædet. Det kan også være en god måde at øve det her øje-hånd-koordination og kaste og gribe tørklæderne, fordi de er lidt langsommere end en almindelig bold. Og måske kan man lave forskellige aktiviteter, hvor man griber tørklæderne forskellige steder på kroppen.